lagt på et app. Og ligger altså nu lige øjeblik på en samlet 4. plads med 7 tids. Og det er den sidste spring nu. Så man kan få det tyske publikum på med på lidt klap. Det kan jeg. Kom da. Kom til morgen. Og som sagt, der er Morten et godt bud på en dansk medalje, når der skal være Europamesterskab indendørs. Hvis Morten fanger til sit bedste, kan han meget nemt hive en medalje hjem. Rødt. Meget tæt på de 8 meter, der er rigtig, rigtig god skyde på benene, må man sige. Han er også en af Danmarks aktive korteste gennem tiderne. Nå, overtrådt desværre. Desværre overtrådt til Morten. Ja, han har den danske rekord på 100 meter, han har løbet så hurtigt som 10.28. Prøv at se, at vi får hans afsæt i slow motion, så vi kan se, hvor tæt han var på.